hvis man har en eksponentielt voksende funktion, hvor at fremskrivningsfaktoren a er større end 1, så er fordoblingskonstanten t2 er lige med log eller logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. Og det er så det, jeg gerne vil vise, altså fordoblingskonstanten. Og jeg starter med at lave et koordinatsystem med en eksponentielt voksende funktion, og så et vilkårligt punkt, som vi kalder x1, og en tilsvarende y-værdi, som vi kalder f af x1, og et andet punkt, vilkårligt punkt, som vi kalder x2, og en tilsvarende y-værdi kaldet f af x2. Og da fordobblingskonstanten, så vil det sige, at vores f af x2 vil være dobbelt så stor som vores f af x1. Derfor kan vi skrive, at 2 gange f af x1 er lige med f af x2. Vores fordoblingskonstant, den ligger her imellem, og den hedder t2 er lige med x2 minus x1. Og funktionen for en eksponentiel voksende graf, den hedder f af x er lige med b gange a i x. Så tager vi vores udtryk her, og vi starter med at sige 2 gange f af x1 er lige med f af x2. Og da f af x værdierne er det samme som vores forskrift her, så kan vi bytte b gange a i x ud med vores f af x værdier. Og så kan man tage det sådan her. 2 gange b gange a i x1 er lige med b gange a i x2. B og b går ud med hinanden. Og så har vi så ser det sådan her. 2 gange a i x1 er lige med a i x2. Så vil vi gerne have vores a-værdier på samme side, og derfor så dividerer vi a i x1 på begge sider, og så kan man tage, at 2 er lige med a i x2 divideret med a i x1. Så er der en potensregel, der hedder, at når der er samme grundtal, så kan man sætte potenserne sammen, og da det er division, så skal vi trække potenserne fra hinanden. Og så kan man sætte sådan her. 2 er lige med a i x2 minus x1. Så ganger vi med log eller logaritme på begge sider er lige med, og så kan man sætte logaritmen til 2 er lige med logaritmen til a i x2 minus x1. Så er der den tredje logaritmeregneregel, der hedder, at man kan tage potensen her i vores logaritme og flytte den udenfor her foran log. Og så kan man til at sige, logaritmen til 2 er lige med x2 minus x1, så er der et usynligt gangetegn imellem her, log til a. Så for at det skal ligne vores fordoblingskonstant, så dividerer vi med log a på begge sider,
den kommer til at se sådan her. Log til 2 divideret med logaritmen til a er lig med x2 minus x1. Og når vi kigger på vores koordinatsystem før, der fandt vi ud af, at t2 er lig med x2 minus x1, og derfor kan vi skrive x2 i stedet for vores udregning her. Og vi kan bytte. Og så for at det ser pænt ud, og det ligner vores fordoblingskonstant, så bytter vi plads omkring lige med, men det er selvfølgelig bare det samme. Så den kommer til at hedde t2 er lig med log logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. Og det er vores fordoblingskonstant. Så vil jeg også gerne bevise halveringskonstanten. Jeg vil lige skrive her, så alle kan følge med. Halvering. Og den hedder t en halv er lig med logaritmen til en halv divideret med logaritmen til a. Og den gælder for eksponentielt aftagende funktioner. Og derfor vi laver et koordinatsystem igen her. Og funktionen hedder stadigvæk f af x er lig med b gange a i x. Og vores graf kunne se sådan ud. Sådan. Og vi sætter igen et vilkårligt x1 og et vilkårligt x2. Og så går vi op her. Der har vi vores x. F af x1. Og igen tilsvarende en f af x2. Her, i stedet for fordoblingskonstanten, der er, hvor den var det dobbelte. Der er, hvor f af x2 er det dobbelte, så her, der er f af x1 det dobbelte. Og vi kan derfor sige 2 gange f af x2 er lige med f af x1. Og her igen har vi vores halveringskonstant. T en halv er lige med x2 minus x1. I halveringskonstanten der er det stort set samme princip som med vores fordoblingskonstant. Så man skal bare bytte om på x1 og x2. Men det er de samme udregninger, vi laver her fra start af og indtil her. Så vi starter med den her, bare med halveringskonstanten. Og den hedder, og vi tager højde for, at vi bytter om på x1 og x2, så den kommer til at hedde x1 minus x2 er lig med logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. Så ganger vi med minus 1 på begge sider, fordi vi vil gerne have byttet om på vores x'er her, så den kommer til at ligne vores halveringskonstant her. Så den kommer til at hedde x2 minus x1, og så kommer den til at hedde den negative logaritme til 2 divideret med logaritmen til a. Og så er jeg nødt til at bevise, eller så kan jeg bevise, at vores negative logaritme til 2 er det samme som vores logaritme til en halv. Og det kan jeg gøre ved hjælp af anden
det er lige med logaritmen til 1 minus logaritmen til 2. Og så kigger man på, hvad skal 10 opløses i for at give 1. Og det giver det 0. Så derfor så kan vi sige 0 minus logaritmen til 2. Og den kommer så til at hedde minus logaritmen til 2, eller den negative logaritmen til 2. Og det er altså det, der står her. Så derfor så kan vi bytte vores negative logaritme til 2 ud med vores logaritme til en halv. Så den kommer til at hedde x2 minus x1 er lige med logaritmen til en halv divideret med logaritmen til 1. Og så kan vi igen se, jamen det her udtryk ligner meget det, som vi fandt i vores koordinatsystem tidligere. Og igen kan vi skifte vores t1,5 ud med det her x2 minus x1 udtryk. Så den kommer til at se sådan her. t1,5 er lige med logaritmen til en halv divideret med logaritmen til a. Og som I kan se, så er det altså vores halveringskonstand, og det var det, vi skulle finde. Så